ulige vægt af Storm P. Hele dagen var ødelagt for kontorchefen. Hele dagen, ja. Endda ville det meste af natten gå med, som så ofte før, med energiske vandringer op og ned i herreværelset. Den forbandede konduktør. Den uff! At slik kan tillades i et demokratisk samfund, at en borger i byen skal finde sig i det. Kontorchef Hakon Ermegab var en mand med sind. Et ildert sind, som let kogte over. Og da der var meget i gryden, kogte det længe over. Sagen var i sig selv intet. Konduktøren havde soleklar ret, men det var tidligt på morgenen, og der lå en underlig sulten nervøsitet i luften. Passagererne rokkede afsted, hver på sin side af den lange, kolde sporvogn, alle parat til at sætte tænder i den skikkelige, men tavse og mutte konduktør, som i virkeligheden ellers var en gemytlig mand. Men der var noget mudder med en kindtand, og hans kone klagede over tykke ankler. Livet er fuldt af uforudsete ubehageligheder og omvendt. Men udover det rent faktiske, spekulerede den brave konduktør ikke. Hele dagen var kontorchefen som et frådende hav af ulige vægt. De vidste besked på kontoret. Egentlig var det ganske behageligt med denne kontorchefens sindstilstand. Flere af personalet tog sig friheder, som den voldsomme herre i sit raseri overså. Ja, selv om de var gået alle sammen efter frokost, ville han næppe have lagt mærke dertil. Han var i oprør. Han, en ægte Ermegab af den ældgamle embedsmandsfamilie Ermegab. Havde hans bedstefader ikke været den mest frygtede mand på Langeland i 80'erne? Havde hans oldefader ikke sagt de berømte ord i Sæby, bare rolig folkens? Og her gik han, sat til vogns af en uff, pokker sig også, at han kørte og ikke gik til kontoret. Men den halve time betød så meget. Han måtte læse i sengen. Han elskede Dickens. Han var opdraget til at elske Dickens. Og det varede så længe, tog så lang tid i den gamle udgave. Han ejede, at han sov længere, end han egentlig burde. Små typer, lange sætninger og forklaringer i fodnoter. Hvem var hvem, og sådan var det dengang, og hvem lukkede gadedøren? Endelig så det ud til, at den gave her Ermegab ville sove ind. Men den konduktør, hele scenen stod levende for ham. Et indskudt billede af bogholder Drøbekærs. Fedtede tommelfingre på et vigtigt dokument, forstyrret for et øjeblik situationen. Men så viste konduktøren sig atter som en djævel, en dæmon med ultørklæde. Lille søde verden, lille bitte søde verden, dækkede uret henne på kommoden og blev ved. Og en nys udnævnt embedsmand havde i aviserne med stolthed bemærket, at han var født i et fattighus. Som om det var en ren forbrydelse at være født i en almindelig fireværelses lejlighed. Uha, uha, kontorchefen sov med åben mund, og nattens ånder så en lille spids tand glimte frem, en lille sød hugtand, som lige var i stand til at hugge durk i et stykke med spejepølse. Henne på stolen lå kontorchefens tøj pænt lagt sammen, øverst lå sokkerne, og herre Gud, hvor så de sølle ud, og dog bar de til daglig en hersker, en despot. Ha! Grinede hovedpuden og lavede ansigt efter kontorchefens søvndrukne vending i sengen. Ha! Ha! Jeg ved det. Jeg er vidne til nattens tøjløse liv. Jeg kender ham, den lille svage fyr, som ligger der og lever uden at vide det. Misund mig ikke. Uret svarede med sit lille bitte søde verden. Gardinet med luftmave af trækken fra vinduet. Morgenskoene med suk i de nedtrådte kapper. En nat, som i en æske blanksværte, sort, fedtet og ildelugtende. I fuldt alvor stod folk og så på Dingeldangels malerier. Man trådte tilbage og sagde, hm og ham og ja, de har fuldstændig ret, det er genialt. Men ingen turde se hinanden i øjnene, og gjorde de det, der var det med en uvidenhed, som en guldfisk. Det var fastslået. Dingeldangel var fænomenal. Han var swing. Hele tiden en banelængde foran alle andre malere. Han var knockout. Der var ingen tvivl om det. Bagefter ham kom tusinder efterlignere, men stadig lå Dingeldangel i spidsen. Selvom skolebørnene lærte at eftergøre ham, straks var han klar med nye sensationer, aldrig før sete, uappetitlige drømme, afslørede, geniale tanker. Træer blev til vokslys, som voksede ud af et orgel, stående på snuden af en ko, som kørte på cykle, ned ad en korpiges lange silkestrømpe. Og der stod herr Ermegab i forårflokken og voksede i ulstoven.
Han gned sig op af prominente folk, som ofte sås lyslevende fotograferet i bladene. En gang var han selv kommet med. Det var, da gesandten af Pompalia og bagermester Krumstolt udvekslede en åndrighed. Men desværre så man kun herr Ermegabs bløde hat lige mellem dem. Men han var dog med, hvilket gav ham en indre tilfredshed, som på kontoret blev antaget for åndssløvhed. Dingeldangel, den gave svindler, som i overvis i frækhed og ublufærdighed havde overtrumfet selv den mest velvillige amerikanske gangster, skuffede penge ind og var revolutionær og grinede som et flækket lammehoved, og hele verden stod og bukkede i beregnet herr kontorchef Ermegab. 20.000 kroner for et hestekranje med rimfrost og en sardin i øjet. Vidunderligt. Oliemagnaten herr konsul Kalveknæ snuppede det og steg et par centimeter i konens agtelse lige i øjeblikket. Svindel! Svindel! Livet er svindel, dækkede det lille ur på kommoden, da kontorchefen vågnede. Han så sig i spejlet. Han så ikke godt ud, synes han. Ikke det, han havde tænkt sig. Psykoteknikere ville have flokket sig om ham i tætte skarer. Og dog, lidt efter lidt, faldt han i folderne og blev den skikkelige, men til tider noget opfarende kontorchef. Mærkeligt nok var han aldrig mere sin fjende fra hin. Mærkeligt nok så han aldrig mere sin fjende fra hin morgen. Konduktøren var og blev borte. Men der var andre konduktører. Der var så mange andre, herr Ermegab kunne blive rasende over. Mange år er gået. Nu står en lille forkryblet busk over hans grav. Den står og nikker for vinden. Høfligt og ringe bukker den, og bukker hver gang blæsten farer frem. Den er aldrig stille. Men herr kontorchefen kan ikke fare op og råbe. Så stå dog stille for pokker!